bedstefaren, bedstemoren, han og hun, faren, moren, han og hun, sønnen, datteren, han og hun, broren, søsteren, han og hun, onklen, tanten, han og hun. Vi er en familie. Familien er ikke lille. Familien er stor. Jeg og du. Vi to. Han og hun. De to. Manden, kvinden, barnet, en familie, min familie, min familie er her, jeg er her, du er her, han er her og hun er her, vi er her. I er her. De er her alle sammen.